valgt EUX velfærd, så jeg kan blive børnesygeplejerske. Jeg har valgt EUX velfærd for at kunne læse videre som fysioterapeut. Jeg har valgt EUX velfærd, fordi jeg gerne vil have muligheden for at komme ind på universitetet. Her på SOSU lærer vi også om menneskekendskab, vi lærer om medicinhåndtering, og vi lærer også om mennesker med psykiske sygdomme. Vi tager her på EUX-linjen tager vi både en gymnasieuddannelse og en SOSU-assistentuddannelse. Lærerne de er rigtig gode her på skolen, og de er også gode til at tage hensyn til hver enkelt af de elev. Når vi er ude i praktik, mødes vi på tværs af klasserne og opretter og holder ligesom de gode kontakter, når vi kommer tilbage på skolen. Her på skolen er lærerne rigtig gode til at få ordblinde eller folk med indlæringsvanskeligheder med ind under undervisningen.